Ja, men sørger mig ikke, vi er havnet her igen, Christian. Goddag, goddag. Goddag, Benny. Nå, i dag skal vi jo snakke om liv i rummet, og om det liv besøger os. Og det kommer jo så jo ud af den fascination, vi jo begge to har for det med at stå og kigge op på stjernerne en eller anden stjerneklar aften. Man står der, specielt når det er hundekoldt og frostvejr, hvor man virkelig kan se noget der. Så når man har stået længe nok, så er det sådan ligesom om, man mister næsten jordforbindelsen. Man kan næsten ikke mærke, at man står på jorden. Og ja, og så er det jo, man tænker der, kan jeg vide, om der er nogen, der kigger ned, ikke? Øhm, og jeg synes jo, det er utrolig spændende, og man ser rigtig mange ting, men altså, vi har jo også meget skrammel og fare rundt omkring, jo, selvfølgelig. Så men altså, hvad tænker du, når du står ude under stjernehimlen der? Du... Jamen, det har jeg gjort i mange, mange årtier. Og nogle af de første gange, det var, da jeg virkelig begyndte mig at interessere for det her emne, da jeg var 10 år, Mm, og går ud og kigger op og spørger mig selv, er der liv derude? mm, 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 Og så begynder man jo den rejse med også at finde ud af, om hvad er det solsystem, vi lever i? Hvad er det for en størrelse? Hvad er det for en galakse, vi lever i? Hvad er det for en størrelse? Hvor mange stjerner er der? Og hvor mange planeter er der? Og hvor store er de her stjerner? Så det har været en fascination i meget, meget lang tid. Også det bare med at se op og være fascineret af himlen. mm. Ja, jamen, fordi altså, der er jo... ja, altså min mor, hun sagde altid til mig, jamen altså, hvis der, når jeg sådan så allermest nedtrykt ud, Benny, gå ud og kigge op på stjernerne, så finder du ud af, at dine problemer ikke er så store, ikke? Så opdagede man mig, det der lille sandkorn, der var på en lille sten, der svævede rundt om en lille varm sol, ikke? Og Jo. den Og var... nu når vi har så fået mere og mere teknologi og fået flere og flere teleskoper her på jorden, men også op i rummet, som Hubble-teleskopet, James Webb da og det sådan kom noget. op, der fik man lige pludselig virkelig opfattelsen af, hvor stor universet egentlig var. Mm, Fordi at man havde sådan set mere eller mindre koncentreret sig om vores egen lille andedam, solsystemet i lang tid. Hvor at man så blev meget mere opmærksom på, at jamen, der er så utrolig mange stjerner og galakser derude, at i dag der har man faktisk fundet ud af, at der er lige så mange stjerner på det observerbare univers, som vi har kigget på, som der er sandkorn på alle strandene i verden. mm, Og det er jo bare en vild tankegang, og vi har slet ikke fundet ud af, hvor mange galakser der er i nu. mm. Og bare det observerbare univers, der har vi anslået, at der er 2 billioner galakser. Mm. Altså, det er galakser, og i galakser, der er også mange millioner af stjerner. Ja, måske endda 1 milliard, ikke? Altså hver gang, ikke? Så det er jo utroligt, ikke? Og man kan sige, det er jo sådan noget som med udvikling, ikke? Og jo mere vi ved, jo mere ved vi, at vi ikke ved, hvad vi ikke ved, ikke? Altså, det afslører bare nogle nye ting, fordi altså hidtil har det jo været sådan et eller andet med, det kan godt være, at der er planeter omkring nogle stjerner og sådan noget. Og de sidder nok også på nogenlunde samme måde med nogle tunge små planeter inderst og nogle gasplaneter yderst. Og så kom først Hubble, og så kom James Webb, og så begyndte man at finde, altså Hubble, der begyndte man for alvor at finde eksoplaneter, ikke? Man havde jo fundet de første inden Hubble. Og nu kan man jo gå helt ned og kigge på biosignatur. Er der nogen biosignaturer? Og hvad er egentlig en biosignatur og sådan nogle ting? Og man har også fundet ud af det der med, at de andre solsystemer skulle ligne vores, at der var de små, tunge
klippeplaneter ind, og så gasplaneter ud. Sådan er det ikke nødvendigvis, altså. Det er alle de der regler, fordi vi jo hele tiden stillet det op med det, vi vidste, og det har været meget selvcentreret et eller andet sted. Og det gør det jo også interessant med det der, når jeg så spørger om, hvad er liv, og hvor er det liv, den, ikke? Og skal der være den her vandpyt, og skal der være ilt, og skal der være den rigtige temperatur? Ja, fordi at i 1961, der stillede faktisk en professor det her spørgsmål her, og han hed Drake, og han kom med det, man kalder Drake-ligningen, hvor at han gerne ville finde ud af, hvor mange antal civiliserede teknologiske udviklede verdener var der i vores solsystem. Eller i vores galakse, mener jeg. Ja, i vores galakse. Ja. Og der stillede han en ligning op, og der kunne han måske komme frem til en eller anden form for resultat der. Men vi ved stadigvæk godt, at det er et øjebliksbillede, fordi at vi bliver altid mere kloge på universet. Ja, men altså Drake, det er jo fantastisk ved det. Enten så er det et enormt stort tal, eller også er det nærmest ingen. Og så er der jo også det der med, altså, eksisterer de her civilisationer samtidig overhovedet? Og er de på det samme stadie, eller et stadie, hvor de i hvert fald kan finde ud af at kommunikere med hinanden samtidig? Ja, der er jo parametre nok, og der er ubekendt i den her ligning, ikke? Og samtidig så er der så Fermis paradoks med, hvor er de alle sammen, ikke? Hvorfor hører vi ikke fra dem? Hvorfor ser vi ikke noget? Eller hvad er det, der sker, ikke? Og man kan sige, at den teknologi, vi har i dag, den er jo ikke engang udviklet nok til, at vi kunne finde os selv, hvis vi kiggede udefra ind. Nej, fordi at bare det med, at den teknologi, vi kender til i dag med raketteknologien, jamen det vil tage os 3 dage at komme til månen, og det vil tage nærmest 7 måneder at komme til Mars bare. Og hvis du skal ud til den nærmeste stjerne, Proxima Centauri, tror jeg den hedder. Proxima Centauri, ja. Ja, Centauri. Så vil det tage omkring 70.000 år. Med den teknologi, vi kender til i dag i hvert fald. Om de har andre teknologier, som kan dem give en fordel, altså de kan jo, hvis vi antager, at de har levet i 1 million år, være meget, meget længere frem, end vi er, fordi at det med at gå fra at kunne flyve til at kunne lige pludselig rejse i rummet, jamen det gik der ikke så lang tid med. Og så lad os tænke på, at noget teknologisk udvikling, hvad kan man så komme frem til? Ja, men det er jo rigtigt. Det er jo spændende, ikke? Altså, fordi vi kender jo ikke svaret, man så kan sige. Altså, en af de ting, som jeg tit løber ind i, det er jo folk, som spørger mig om jeg tror på UFO'er. Det er jo den der. Ikke? Og så når jeg siger, ja, det kommer jo an på, hvad du mener UFO'er er. Ja, men det er besøgende for rummet. Jamen, det er jeg måske ikke så sikker på. Hvad? Tror du ikke på intelligent liv i rummet andre steder? Jo, det gør jeg. Men jeg har måske svært ved at blive overbevist om, at det allerede har besøgt os. Og det er jo nok måske den største forskel på det sted, jeg er, og så mange andre er, ikke? Altså, fordi da jeg var barn... fordi at det har jo taget sine drejninger, hvor man tror, at de kommer fra, hvis de kommer hertil. Ja. Altså, jeg ved jo, da jeg var barn, der var naboens underlige knægt, ikke? Fordi jeg troede på flyvende tallerkener, der kom ud fra rummet. Nu er jeg jo nærmest sat mig selv ude for hegnet igen, fordi nu tror jeg ikke, der kommer nogen ude fra rummet. Men det gør alle andre.
Så det er jo lidt sjovt. Jeg får ikke lov at være med til at lege. Men da jeg var barn, jamen, der var jo nærmest lige modsat, at folk troede ikke på, at der var liv i universet. Nej. Men det er det nærmest, jeg vil sige 90 og op efter procent, der tror nu på grund af den teknologiske udvikling og hvad vi ved om universet og sandsynligheden for liv derude. Ja. Og især de mest berømte astrofysikere, jamen, de snakker da om, at det er meget, meget muligt, at der er liv derude. Det er så en anden sag, om de kommer hertil. Ja, det er jo det store spørgsmål, og det er jo, hvad skal man sige, igen os selv, der nok mest er interesseret i, at de kommer her forbi, fordi altså, om ikke andet, så sparer vi en hel masse udvikling og kan få en masse gratis udvikling og teknologi måske oven i hatten, hvis de vil dele den med os, ikke? Og samtidig så for et par år siden, der lavede vi jo en lille undersøgelse blandt andet de medlemmer, der var i Dansk UFO-gruppe, og dem, der hørte Flyvende Tallerken og SUFOs medlemmer om, hvor de mente, hvad forklaringen på UFO'er var. Og der, på det tidspunkt, der var det jo sjovt nok ikke teorien om, at de kom fra rummet, men det var parallelle universer, der ligesom var oppe i tiden der, ikke? Og det havde jo en enorm storhedstid lige der, fordi der var vel, når vi skal se lidt på det, så var der jo en del Marvel-film, der foregik med parallelle universer og alt muligt mærkeligt spændende, ikke? Doctor Strange og sådan noget. Fordi og hvis du tager længere tilbage i tiden, jamen, så tror folk jo, at de kom fra Mars. Og man havde jo set igennem teleskoper, at der skulle være nogle kanaler på Mars, og så regnede man jo med, at der var Mars-spor på andre planeter i vores solsystem. Så ændrer det sig jo med den teknologiske udvikling, at jamen, de kunne også være på andre planeter, i andre solsystemer, uden for vores. Men den teori, som mange bager på lige nu, det er jo også, at de måske kommer fra fremtiden her, og besøger os, at de er nærmest også for fremtiden, der vil ned og se vores udvikling, og det er jo også en spændende teori, som faktisk en professor, Michael Masters, han har skrevet en meget interessant bog om, hvor han mener, at med den måde, som vi udvikler os på fra, lad os tage Darwin, at vi gik fra aben og så til det, vi er i dag, jamen at vi så går fra det, vi er i dag, og som meget ligner måske det, vi kalder en alien, en lille grå alien for dem, der kender det. Ja, jeg hæpper mere på de høje nordiske typer, men men altså, ja, det er rigtigt. Og det er straks svært, hvis det bliver sådan noget insektoid eller reptiler, eller hvad pokker det var. Det jeg kan huske, der var den der briefing i kongressen, hvor der sad, der sad en gut og snakkede om, at der var 4 forskellige typer aliens, som amerikanerne havde haft. Det er Dr. Erik Davis. Ja, det er Erik Davis, ja, det er rigtigt. Ja. Der var The Greys og Nordic og reptiler og insektoider. Der er også mange, der mener, hvis vi skal gå lidt mere spirituelt ind for det, men at de nordiske lignende aliens har de her små væsener, de grå, som deres arbejdsbyrde små robotter. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja, der er mange måske spændende en god blanding, men altid spændende at dykke ned i de her historier om, hvad folk de har set og hørt. Ja, jamen det er jo det, ikke? Og man kan sige med den teknologiske udvikling, vi har nu, altså, så håber vi jo selvfølgelig alle sammen på, at det sker inden for de næste 25 og 10 måske forhåbentlig år. Meget kort tid lige pludselig, ikke? Men spørgsmålet er, hvad er det, der sker? Hvordan er det, vi får det bevis? Ikke? Det er jo sådan en ting, som for eksempel
Gunvor Løstbæk Vestergaard, hun snakker om i sin bog Vores levende univers, hvor hun jo ligesom går lidt op med den her darwinistiske tankegang om, at der er kun én bestemt måde, vi kan se det her på. Det skal ligne os, for det er liv. Men der er så mange andre muligheder. Vi kan jo bare dykke 8-10 kilometer ned i havet. Der er et tryk der, som burde betyde, at der ikke vil være noget som helst levende, men det muntrer sig der med at pible og frem med alle mulige mystiske væsener, som man jo så af gode grunde ikke kan tage med op, fordi de splatter jo ud, når de kommer op, og der ikke er så meget tryk, som de er vant til, vel? Så liv er jo måske mere noget, der opstår, når der er en mulighed, end det bare er noget meget unikt og meget, meget specifikt for det her lille sted i universet, ikke? Jo, fordi at med de teleskoper, som vi har haft op, først Kepler-teleskopet, og så her senest James Webb-teleskopet, har jo virkelig fået noget data ned, som man kan arbejde med, specielt til at se på de her eksoplaneter, som vi snakker om, hvor der ligger i en god afstand fra dens sol til at kunne have liv, på grund af, at der ikke er for varmt, og der er ikke for koldt. Men igen, jeg tror, der skal mere til for at have liv. Men igen, som vi også snakker om, hvad er liv? Skal det være intelligent liv, som vi ser det, eller kan de komme i mange andre afskygninger? Ja, fordi altså, biologerne kan jo ikke engang helt blive enige om, hvad er liv egentlig helt præcis? Hvad er det for nogle parametre, ikke? Altså, man kan hurtigt opstille nogle parametre, som sådan set også udelukker os mennesker, ikke? Så det bliver meget en diskussion, ikke? Og det er også derfor, at der er mange, der mener, altså det der med, at der lander en flyvelse af lærken foran Det Hvide Hus, og præsidenten kommer ud og shaker hånd med en eller anden alien der, det er nok den mindst sandsynlige løsning. Det bliver nok noget med, at det bliver en stille og rolig revolution, ligesom så mange andre store opdagelser. Altså, computeren kom, ikke? Og så kom internettet, og så kom, og sådan. Og det kommer hen ad vejen, og så lige pludselig en dag, så er det ligesom sådan en konsensus. Ja, der findes liv andre steder i universet, og nu handler det så mere om at finde ud af, jamen, altså, hvad er det for noget liv, og måske se, om man kan få kontakt til noget, der er intelligent som os, eller rejse ud og kigge på de her isplaneter omkring Jupiter og Saturn, og se, om der er nogle af dem, der har noget liv, ikke? Jo, altså, fordi at liv, som sagt, kan komme i alle afskygninger, og intelligente væsener kan måske helt tænke på en anden måde, end vi gør, hvis at de har udviklet deres hjerner eller deres tankegang anderledes end vores. Bare at det, at vi har med chimpansen, at vi er 1% klogere end den, og så vi kan virkelig finde ud af alt muligt mere, end den kan. Jamen, hvad så, hvis der er nogen, der er 10% klogere end os? Hvad kan de så finde ud af? Ja, men det er jo også kulturelt igen, ikke? Fordi altså, vores intelligens, det er jo igen bygget på, hvad har vi med i rygsækken, ikke? Og derfor så kan vi jo måske risikere at overse intelligent liv, eller de kan overse os, fordi vi er simpelthen for dumme til at fatte. Men altså, det gode ved det er jo, at om ikke andet, så når nu vi kommer til UFO Maribo, så får vi da en status på, hvor vi er i dag, fordi det kommer Michael Linden Wørnlø og snakker om, jagten på liv i rummet, og hvor vi er i dag helt nøjagtigt. Der er de her forskellige eksoplaneter, man snakker om, og der popper som regel nogen op løbende, sådan man undersøger. Desværre så mange af dem jo, de ligger lige lidt for tæt på deres stjerne til, og har ikke noget kreds, eller roterer ikke om sig selv, så de har en meget varm side og en meget kold side, og så er der muligvis sådan lige et bælte på midten, man kan leve i.
hvis igen det er den darwinistiske form for liv, vi jager efter. Ikke? Så altså, det bliver meget rart, at han kommer forbi, og vi får en status på det, og Michael har jo også en fortid i skandinavisk UFO-information, så jeg tænker også, at han har en idé om hvad sandsynligheden er for, at liv kommer her forbi. Han rådgiver da også Christiansborg om, hvad der foregår på himlen, så ja. Han har et godt indblik i, hvad der foregår op på nettehimlen. Ja, det må man sige. Jeg følger ham også på Facebook. Han har nogle gode, sådan meget grundige, dybdegående ting en gang med nogle opslag der ligesom det fortæller, hvad der sker lige nu, og hvad der kommer af nye astronomiske opdagelser undervejs. Sådan. Så det, han er en god formidler i hvert fald. Det er han helt sikkert. Ja, men det bliver jo spændende også at høre, hvad de andre deltagere, hvad de mener liv er, og hvad de håber på, og hvad de mener om, der har været liv her forbi, eller intelligent liv, eller besøgende her forbi andre steder fra, og sådan noget. Ja, det er jo det, som jeg godt kan lide ved at komme til sådan nogle konferencer, at man kan diskutere, hvilke synspunkter man har på det her emne her, og hvad er liv? Og hvordan ser du på liv i rummet? Men lige meget, hvad vi mener og tror, og hvad især, så er der jo det fantastiske ved at stille os ud under stjernerne, kig op, ikke? Og så er man fanget. Ikke? Du er fascineret. Ja, det er så vanvittigt smukt. Ja. Men det kan være, at vi skulle gå ud og kigge op på stjernehimlen, og så vender vi frygteligt tilbage med en episode til, inden det går løs i maj. Ja. Ja, det siger jeg. Tak for nu. Hej. Hej.